Jeg skal nok få det solgt, det lover jeg. Der bliver ikke nogen problemer den her gang. Bare se at få det solgt. Bare se at få det solgt. Den her gang, jeg lover dig. Luk nu røven, mand! Bare få det fucking solgt. Ikke snif det selv, din fucking junkie, mand. Pisse af. Du får til i morgen. Ja, rul nu. Det er faktisk virkeligheden for de lavest rangeret. Nogen er psykisk distraheret, andre er skyld i hvad der sker. Nogen giver en fuck for om det er forkert. Jo, jeg er kriminel, jeg garanteret. Det er faktisk virkeligheden for de lavest rangeret. Nogen er psykisk distraheret, andre er skyld i hvad der sker. Nogen giver en fuck for om det er forkert. Har du ikke noget job, har du ikke nogen penge? Det er lort, har jeg troet på, valgt alt for længe. For så begyndte jeg at hustle, lavede masser penge, fik mig til at glemme hvad det kunne koste. Og blive taget, for sådan går det ofte. Men jeg har intet at miste, så fuck det. Nu er jeg blevet voksen, men jeg er stadig ligeglad. En tur i spil gør, at jeg kan skrive min rim i fred. Det har jeg brug for livet udenfor. Altid en luder, så vidt jeg husker. Blandt trusler og vold, det er ude af kontrol. Men druk hver dag, flere uger uden at holde. Sådan er det, jeg så det automatisk. Jeg startede den tidlige alder, det ændrer mig dramatisk. Så nu sidder jeg fanatisk og manipulerer med mig selv. Tror det jeg sejt, en dag ender i spil. For mig vil det føles som en sejr. For der har ikke været meget i mit liv, for der har været hvad at fejre. Nu sidder jeg bedøver mig med bajer og med streger, mens jeg leger med mit liv og kommer ikke videre som jeg plejer. Føler at jeg ejer hele verden. Tænker jeg mens jeg tager det sidste fra tallerkenen. Det er min virkelighed, det er min hverdag, jo. Hvorfor stopper du ikke bare? Det er en nær sag. Jeg er kriminel, jeg garanteret. Det er faktisk virkeligheden for de lavest rangeret. Nogen er psykisk distraheret, andre er skyld i hvad der sker. Nogen giver en fuck for om det er forkert. Jo, jeg er kriminel, jeg garanteret. Det er faktisk virkeligheden for de lavest rangeret. Nogen er psykisk distraheret, andre er skyld i hvad der sker. Nogen giver en fuck for om det er forkert. Hvor ligger grænsen? Hvornår skal man stoppe? Det ved du først bedst, når alt går amok. Hvordan reagerer du under pres? Hvis du bliver taget med et kilo coke eller græs. Stikker du folk bag dig, vil de sikkert voldtage dig. Hold en nal, så du aldrig glemmer hvad der sker hvis folk taler. Så jeg mener at tavshed i denne situation er bedre end alt for tidlig afsked. For vidnebeskyttelse, det er en joke. Det er lige så troværdigt som Johnny Depps venner i blå. Så forstå, du valgte selv at være en del af spillet. Så tag straffen som en mand, når det hele det går ned. Der er ingen sympati for hykleri og myteri. De første tegn på svaghed udnytter de. Så forsvind knæk, find dig en anden indtægt. For inden længe du er en gammel fattig mand som er indet. Det er ikke let, det er en mega hård branche. Folk vil gerne, men ikke mange står distancen. Fucker du vold, så bliver du straffet. Måske plaffet. Den tryghed du har i dit hjem bliver afskaffet. Du tjekker din ryg hver gang du runder i hjørnet. For her nøjer på hver gang det banker på døren. Folk der du måske aldrig når hvad for børn. Imens du dagdrømmer om at det hele bare var som før. Jeg ved hvad jeg snakker om. Jeg har selv lavet lort, men det går mig heldigvis bedre som dagen går. Lev stærk, men stop med en slegen er god. Især hvis du sælger kan lide at tage en streg eller to. Eller ryger 15 døgn som dagen sætter sig præg. Når alle dem du har klodset til ikke har betalt, så sidder du tilbage med det største problem og håber på hjælp. Men der er intet at gøre, du er alene. Minded. You've been blinded.